får den i øjnene, ikke? Nej, jeg glemte at suge ind, ikke? Prøv at se, hvor han er på hovedet. Ken, var det godt? Fuck, I zoomer bare ind nu, jeg gør. Der er vi Ken. Fuck, jeg tror, jeg optog. Var det dejligt? Det var lort, jeg fik det var. Du er dum. Ken, var det godt? Jeg løber bare ned. Jeg ved ikke, hvad det er. Har du nogle ting hernede? Ja. Nu kan de andre ikke komme ned igen. Men det er det, der er dårligt. Jeg gider den ikke. Nej. Jeg kan ikke finde Ken, jeg kan ikke. Har du optog? Ja. Har I tænkt på kasse? Der er ikke nogen af de andre, der har den. Anders, har du tænkt på kasse? Nej.